Ja. Så fin. Opp. Vældig fint. Og det er da ikke noe jord over den? Nej, men den må være regnet frem. Vi har afrenset området her, men der er ikke nogen, som har sagt noget eller givet besked, så de har ikke fundet den før nu. Nej, så den må være regnet frem fra det, som er skyllet væk, sådan det område her. Du kan se, at der er sådan vand har løbet henover her. Jeg vet, jeg skal ringe til Pia også få høre hva gjør vi. For den har ligget tørt nå i stund, så? Jo, den er tør nu. Ja. Den er delvist tør. Den er stadigvæk våd hernede, men den er jo tør deroppe. Ja, det er bare sånn for å forsikre oss hva er beste bevaring. Ja. Vi er nu kommet til onsdag den 8. september. Og det, som er sket her, er sket i området syd for S52, som vi tror er et nedgravet hus, et gruppehus. Og det, som er sket her, det er, at vi for nogle uger siden nu renset det her område op, altså fjernet tørv fra området her. Og vi fandt ikke rigtig noget struktur i det her, så vi har bare ladet det være som ingenting. Jeg skrev det hen, som det her var ikke noget, som skulle videre undersøges. Men så det, som er sket nu, det er, at fordi det har regnet så mye her i området, at så har den sidste jord fra den her vældig fine bronzering skyllet sig frem og vist sig i dagen her. Og den er vældig, vældig fin og vældig velbevaret. 2/3 af ringen er stadig bevaret. Vi ser antydning af et hoved her. Med et eller andet, som stikker ned her. Ikke så tydeligt at se, men det er det, som konserveringen skal rense frem, så vi får et tydeligere billede af, hvad det er, som udsmykningen består af i det her område. Her har vi låsen til hængsel. Den er vældig dårligt bevaret. Her har vi endnu en, så er det et udhæng, ligesom det der. Jeg har svært en lille antydning af noget udhæng, eller noget eller hvad kalder man det? Noget rillemønster her, som både på den og på den. Heroppe er den ikke så velbevaret. Men igen her den sidste udhæng. Og så kan man forestille sig her, hvor ringen er knækket, og der har det fjerde, så der har været 4 af de her hoveder på ringen, eller på spændet. Dateringsmæssigt ligger vi nok, altså de her, vi kender dem fra jernalder og op gennem vikingetiden, middelalder, helt op i 1500-tallet. Det, som ændrer sig gennem tid, det er brugen af dem. I starten ser vi dem som kappespænder. Jernalder, vikingetid, tidlig middelalder, så begynder man efterhånden også at bruge dem som bæltespænder. Men da vi er i et område, som vi regner med er tidlig middelalder, vikingetid, så har vi nok mere med et kappespænd end et bæltespænd at gøre. Det, som skal ske nu, det er, at nu tager vi ringen op vældig forsigtigt og får den ind i konservering, så vi får den bevaret, og så skal den gennemfotograferes. Vi har gennemfotograferet den nu her i felt, så vi har fundstedet markeret. Og nu går vi så i gang med at konservere den efter her. Men et vældig, vældig fint fund, og helt utroligt, at den blev regnet frem på den her måde, den kom frem på den her måde, den kom frem på. Så helt utroligt. Helt utroligt. Yes. Så fedt.